Nu er det din tur. Ja. Kom nu, det er din tur til den nemme opgave der. Jeg har vundet. Nu skylder du mig $10. Jeg vil fortælle dig, at min kæreste kommer i dag. Gå og mød ham. Jeg skal skifte tøj. Kæreste, jeg er spændt på at se ham. Fyrene, hvis I også vil se Marias nye kæreste, så giv mig et like. Lad os se, hvor mange vi er. Jeg tror, det er ham. Lad os gå. Hvem er der? Zombie! Marias kæreste. Der er en zombie derude. Vi må forsvare os selv. Vi kan ikke dø nu. I'm too young to die and too old to eat up the kids menu. Først skal vi have beskyttelse mod zombierne, så de ikke bider os. Tag tape. Hvad skal jeg gøre med det her? Bare sæt det på din arm sådan her, så han ikke bider. Kom nu, okay, nu har vi beskyttelse. Jeg tror, han er væk. Jeg tager så meget her. Hvor er han henne? Jeg tror ikke, han er her længere. Hvad laver du her? Der skulle være et reb på den hylde. Vi kan forsøge at binde ham. Ja, kom her, ulækre zombie. Men vi har brug for noget andet, så han ikke kan bide. Okay, tag hjelmen af. Gud, det er en ægte zombie. Tag det roligt, tag det roligt. Kan du fortælle vores seere at abonnere på kanalen? Ivan er her. Kan du gøre det på en normal måde? Hvis du ikke abonnerer på Ivan er her-kanalen, så kommer jeg og henter dig. Jeg vil ikke lægge mig ud med ham. Gør det, du skal gøre. Er du vanvittig? Lad ham gå. Vent, er det din kæreste? Ja, løs ham hurtigt. Det er sindssygt. Marias kæreste er en zombie. Han er ikke en zombie. Han er bare et almindeligt menneske. Du skal ikke være bange. Han er venlig. Jeg har det godt. Lad os blive venner. Ja, han var lige ved at æde os levende. Bare rolig. Han er veganer, og han er virkelig rigtig rar. James. Ivan, og her er min ven Tomaso. Du ser, han er helt okay. Ej, hvorfor er din hånd så kold? Jeg har en gave til dig. En gave til mig. Det er et øje. Han spiste det. Bare rolig, det er et vingummiøje. Han elsker at have det sjovt. Hvorfor gjorde han det? Det er virkelig skræmmende. Jeg troede, det ville være sjovt. Tja, jeg begynder virkelig at kunne lide denne fyr. Tag plads ved bordet. James vil forkæle dig med en lækker kage. Okay, lad os komme afsted. James, du skal vaske dine hænder, vaske dit ansigt og børste dine tænder. Badeværelset er den vej. Hvor er du? Hvad tager dig så lang tid? Du kan ikke bide i den. Det er bedre. Lad os gå og slutte os til de andre nu. Okay, James. Vis dem din kage. Spændt. Det er min yndlings. Det er en hjerne. Kage formet som en hjerne. Lækkert. Hvad gemmer der sig indeni? Hjerner indeni. Nyd det alle sammen. Han er så sulten. Okay, James. Lad os få løst ligningen. Se, det ser ud til, at de studerer. Hvad bliver 5 gange 5? 75. Han siger, at 5 gange 5 er 70, men det er faktisk 20. Hvad? Det er 25, Tomaso. Nej, James, lad os lege spiseligt eller ikke spiseligt. Se på tavlen. Du placerer det, der er spiseligt. Is er spiseligt. Menneske. Mums. Nej, James, du kan ikke spise mennesker. Prøv en anden mulighed. Kvindemenneske. Mums. Nej, James, du kan ikke spise mennesker. Du kan spise tomater. Og du kan drikke mælk. Kedelækkert. Ved du hvad? Det er nok for i dag. Lad os se filmen med drengene. Se, de kommer nu. Bold. Vil du spille basketball? Ja. Skyd. Yeah! James, du spiller basketball. Det er virkelig fedt. Lad os spille sammen. Kom så, James. Kom så, drenge. Det er virkelig morsomt. Han er så utrolig langsom, hva'? Ja, James aflever.
Hvorfor punkterede du bolden? Jeg troede, det var en lækker bold. Kom nu, James. Hvad er det her? Nu kan vi ikke spille. Drenge, vær ikke så hård. Vi kan spille frisbee. Det er i orden. Det ser virkelig lækkert ud. Nej, James. Kom nu, James. Nej, ikke igen. Jeg tror, han har misforstået spillet. Kom nu, han kløede bare sine tænder. Her, James, du kan bide i det. Ikke lækkert, nu leger vi mine spil. Ja, det lyder troværdigt. Lad os spille. 1, 6, 28, 24. Han tæller forkert, men tak Gud, at jeg har et sted at gemme mig. 100, klar eller ej, nu kommer jeg. Der fandt jeg dig. God duft. Jeg har fundet dig. Kom nu. Jeg har fundet dig. Kom nu, mand. Det er ikke sjovt. Du vinder altid. Er der nogen andre spil? Ja. Godt, så vis os det. Det her bliver virkelig hårdt. Ikke pænt. Kom nu, du kan klare det. Lad os besejre James. Kom så. Nu skal du se på mig. Du gør det virkelig. Ingen måde. Wow. Hvad? Hvordan? Det er utroligt. Det er så lavt. Fyrene, jeg blev virkelig sulten, og jeg tror, I også er det, så jeg har bestilt noget pizza til os. Lad os gå. Ja, det er lige ved at ske. Der... Hvad er pizza? Pizza er en madvare, og den er spiselig, så du bør spise den. Lækkert. Tag en cola, værsgo. Kan du åbne for mig, vær så venlig? Tak. Wow, fedt Bro, kan du også gøre det for mig? Dejligt, tak. Og også for mig. Tak. Lad os gå i gang. Jeg er glad for, at du tog den med kød. Vi er nødt til at mødes. Jeg smutter nu. Vent, Tommaso, efterlader du os virkelig alene med monstret? Du har forrådt os. James, er du okay? Hvad er der ved at ske med ham? Er han okay? Kød. Du ved, hvad du vil have. Kødpizza. Her er den. Lad os komme afsted. Mere kød. Denne pizza fik hans hoved til at eksplodere. Og hvad skal vi gøre? Jeg er så bange. Jeg har en idé. Vi skal skaffe en fjernstyret bil og en walkie-talkie. Okay. Og også noget mad. Jeg håber, at zombier kan lide hundemad. Ivan her. Okay, jeg er på vej. Jeg troede, du ikke kunne gå. James, det er mig, Maria. Husk, jeg er din kæreste. Det er mig. Nej. Nam. Ivan, det er genialt. Jeg har ham. Ha! Se, jeg har fanget ham. Lad os gå. Tak, Ivan. Hvis det ikke havde været for dig, ville jeg være død. Jeg kunne ikke efterlade dig sådan. Du er min søster. Folkens, husk at skrive kommentarer, give likes og abonnere på min kanal. Farvel, ekskæreste.